på sit dukkebarn, og han legede med mig, som jeg legede med mine dukker. Det her det er et opgør. Dukkehjem har for mig meget med kvindefrigørelse at gøre. Jeg havde ikke ventet, at det ville komme så hurtigt. Alfred. Jeg vil ikke have det. Og kampen om at finde sig selv, hvor meget man får lov til at realisere sig selv. Jeg er en læge, men jeg er den mest syge af alle mine patienter. At man ikke bare kan leve gennem andre. Skam dig. Skal jeg tage brev tilbage? Jeg må tale med dig, Søren. Kvindefrigørelse har rigtig meget at sige stadigvæk i dag, i forhold til, at mange kvinder de nok ikke realiserer, at de har potentiale til at gøre, hvad de kan. Bygge et ægteskab på sådan en hemmelighed. Men du havde jo ikke behøvet at tage en anden mand med ind i billedet. Det er meget aktuelt, som det er her. Der er det ting, som ikke bliver sagt, som vi burde sige til hinanden. Jeg har ikke elsket mig. Jeg bare synes, det var sjovt at være forelsket i mig. Hvor er du urimelig og utaknemmelig? Du forstår mig ikke. Jeg siger, at jeg gik fra at være fars dukkebarn til at være dit.